Hej 87P. Må vi stille dig nogle spørgsmål om graffiti? Ja, Hvornår begyndte du at male graffiti? cirka da jeg var 14 år. Hvor gammel er du nu? 20. Ved dine forældre, at du maler? Ja, Hvad maler du på? Sådan, ja. DSB-tog og husmure og tage sådan noget. Og asfalt. Hvor tit er du ude for at male? En gang i ugen cirka. Hvor lang tid bruger du på at male? Altså på et maleri eller sådan noget? Det kommer an på, hvor stort det er. Cirka 10 minutter. Okay. Arbejder I grupper, eller er I alene ude at male? Ja, Okay. Har du mange spraydåser derhjemme og tusser og sådan? ja. Især spraydåser. For at bygge med. Hvorfor lige præcis for at bygge med af? Der har man mange fede farver til nogle gode priser. I Øh. bygge med. Okay. Hvad klok er du ude at male? Sådan, ja. Fra 8 op efter. Om sommeren. Okay. Om vinteren fra klokken 5. Er det, Op efter. er det fordi der er mørkt derfra? Sådan, der er lige ved at blive mørkt. Ja. Vi Hvor, har refleksjakker på, hvis vi bliver kørt ned. hvorfor begyndte du at male graffiti? Fordi jeg fik adrenalinkick. Hvorfor maler du kun i mørke? Det gør jeg heller ikke, der er næsten mørkt. Okay. Hører du meget Kid? Altid. Også i bilen. Også når jeg maler. Især den der. Jeg har ikke lavet penge, jeg har lavet damer. De. Okay. Du skal tage... Jeg har ikke lavet penge, jeg har lavet damer, jeg har lavet damer, jeg har lavet damer. Spørgsmål om graffiti. Ja. Hvornår begyndte du at male? Hej 87P. Jeg prøver jeg vil. Det er nu frygt at tage det seriøst. Får vi for mange fraklikker. Er du klar? Hej 87P. Må vi stille dig nogle spørgsmål om graffiti? Ja.